I dag gik starten på det 76 km lange mountainbike-løb i forbindelse med TV2 på Tour. Stefanie Nielsen fra Hvide Sande gennemførte løbet i flot stil og fortæller her om turen. Det var de fedeste 76 km, jeg nogensinde har cyklet, men også de hårdeste, og det var min første tur, jeg nogensinde har taget som mountainbike-tur. Så det er egentlig bare et mål i sig selv, at jeg er kommet igennem 76 km. Og jeg troede egentlig aldrig nogensinde, at jeg ville komme igennem og havde aftaler med folk rundt omkring fra, at de kunne komme og hente mig, hvis jeg ikke kunne komme igennem. Men jeg blev stædig, og så gik det egentlig meget fint. Det var først på turen hjem af, da jeg havde de 12 km tilbage, der var jeg godt nok færdig. Men ellers så har det været den fedeste oplevelse nogensinde og en succes, og jeg er mega stolt af mig selv.